Godmorgen derude. En lille hurtig video om, at jeg skal ind og bestille hundefoder. Det skal jeg selvfølgelig, fordi jeg er ved at være tør for hundefoder. Og hvor gør jeg det henne? Det gør jeg hos butiklunden.dk. Og det skal I lige huske som medlemmer af vores Academy, så får I jo 10%, når det er, I også køber hos hvad som helst. Altså alt det, de har hos butiklunden, der får I 10%. Hej Nino. Og lige her, godmorgen til Nino. Der får I 10%, og I skal faktisk ikke rigtig gøre noget. Jo, I skal selvfølgelig bestille mad, men det er klart, hvis det er, at I vil bruge det samme foder, som vi gør, eller de samme snacks, eller de samme godbidder, så køber jeg dem altså hos butiklunden.dk. Og når jeg siger, at du ikke skal gøre noget, så er det fordi, at hvis du er medlem inde hos os, i vores Academy, og du er betalende kunde inde hos os, så skal du bare bestille og bruge nøjagtigt den samme mailadresse, som du har brugt inde i Academy'et. Så hvis du ikke har flere mailadresser, men bare den samme, så skal du ikke engang gøre noget, så skal du bare gå ind og bestille, og så får du helt per automatik 10%. Den laver simpelthen prisen om i det, du skriver din mailadresse. Så siger den, nå, det koster ikke 500 kroner, du skal lige have en 50'er i rabat, altså, du ved, eller hvad det nu er. Ikke? Og så har de fri fragt, jo. Det har de fleste, men jeg har faktisk lige talt med Allan i dag her til morgen, for jeg skulle gerne være sikker på, at det var, at han kunne levere jo, grundet de her tider. Og han sagde, det er så halvanden time siden, jeg snakkede med ham, og der sagde han, at om en time, så kommer der en lastbil, og så er der ikke noget, jeg mangler. Åh, hvor er det cool, ikke? Det er rigtig fedt i de her tider, så han kan altså godt få sine ting. Og det er der, jeg bruger mine godbidder, mit mad, mine snacks, alt det, som I nu ser, der jeg giver mine hunde. Det er også det, jeg gør. Der er bare lige én ting, I skal være sikker på, når I gør det her, eller hvis I køber det her. Det er, at det foder, jeg bruger, du skal altså kun bruge det halve af, hvad man normalt skal bruge. Og sådan er det. Jeg troede heller ikke på det selv. Nu er det jo flere år siden, at jeg har skiftet over til det her. Men I kender godt det her, den der almindelige bagerstørrelse. Der er mine hunde på mellem 25 og 30 kilo. De fik jo en kop om morgenen og en kop om aftenen. Det var sådan, vi gjorde. Men det er bare dobbelt for meget. De skal have en halv kop om morgenen og en halv kop om aftenen. Jeg fik lige alle mine hunde, det blev bare sådan nogle tyndere i løbet af 3 uger. Ikke? Og det er jo selvfølgelig fordi, at de fik dobbelt foder jo. Men det var det, jeg var vant til. Men det er bare fordi, at foder er så kraftigt. Så alene det gør det jo faktisk allerede, at det er halv pris i forhold til 15 kilo noget andet. Så får du 15 kilo her, det er faktisk halv pris. Fordi hvis du doserer det rigtigt, og du skal kun bruge halvdelen. Jeg siger det bare, du skal bruge halvdelen af, hvad du er vant til, hos alle mulige andre. Og jeg har prøvet det virkelig. Så det er godmorgen, skat. Ja, hun er også ved at være færdig derinde, ikke? Vi skal lige have noget morgenmad nu her. Men og så skal jeg have bestilt det her foder, og andre kan jo gøre det samme, ikke? Men pas nu lige på, hvis I bruger det her foder, fordi at det er altså kraftigt, ikke? Så, men det er jo positivt, så allerede det er det jo halv pris i forhold til, hvad man ellers normalt køber. Så det er cool. Det andet, det er bare luft. Det er det her, ikke? Det er meget, meget komprimeret og kraftigt, ikke? Der er 15 kilo, altså 15 kilo. Så vi ses derude. Det var bare lige en, så I kan gøre det samme. Og husk, som medlem får du de her 10%, uden overhovedet skal gøre noget. Ikke? Så vi ses.